dag er den 11. december 2020. Og jeg står her i Hillerød, midt i en skov. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Men der er en masse veje, jeg kan gå her. Og så er den skøn skov. Ude at gå med min veninde Elisabeth, som jeg overnatter ved, efter at have givet foretræde i går. Ja, og jeg skal først hjem i morgen, så vi skal hygge os lidt endnu. Men prøv lige at se en skøn skov her. Her er rigtig lækkert. Og foretræde i går gik rigtig fint, så for alle tre foreninger, så det er rigtig godt. Men hey.